Den er jeg bange for. Skal det ikke? Ja. Nå, god dag og velkommen til Rev Naturens drevkasse. Og vi har fået en masse spørgsmål af alle jer dejlige følgere og seere derude, så det vil vi jo prøve at besvare til, hvis vi kan. Jeg tænker bare, at vi skal starte. Skal jeg starte med det? Ja, fyr. Ja. Hvad synes jeres forældre om jeres deltagelse i X on the Beach? Har de set programmet? Vil du starte, eller? Jeg synes faktisk, du skal starte, fordi din del er lidt mere positiv, tror jeg. Nå, ja, okay. Nå, jamen altså, mine forældre, de synes, det er mega, mega fedt, at jeg har været med, og jeg ved, min bedstemor, hun følger rigtig, rigtig meget med, og hun synes første scene, hvor jeg knaller og laver den der, det er bare top dollar, det synes hun kraftedeme er sjovt, og jeg kan huske, da jeg så første afsnit, så den jeg lige om til min far, så kan jeg bare se, det er min søn, det der. hvad var det, din bedstemor havde sagt om dig, de der tre ting? Nå ja, hvad fuck tyren var det? Stod for et eller andet. Ja, tyren stod for noget, og så ræven, det var bare snu, listig og mistænkelig. Ja, eller andet, så bare sådan, det passer perfekt på Mikkel. Ja. Så mine er positive, hvad med dine? Ja, fuh. Min mor, hun blev nok lidt ked af, at jeg var med første gang. Men hun har også indset, at det er mit liv og mig, der bestemmer, så jeg tror bare, hun har accepteret det. Men de var sgu ikke så glade for det. Det var sgu ikke sådan, at de tænkte, nej, hvor er det nice, Mikkel, han ligger og knipper alle mine damer. Men det er fedt. Ja, og jeg gjorde det i forvejen, så det er lige vildt, om jeg gør det derhjemme eller på tv i selv sammen. Så må du bare selv få at filme det, jo. Præcis. Nå, jamen... Nå, mine forældre har faktisk ikke set programmerne. De har kun fulgt med på at se og høre og sådan noget. Det har vist været rigeligt. Mine har set det hele. Fuldstændig store seer, både til X on the Beach, selve afsnittene og efter X. Det er dejligt. Nå, hvad hedder det? Har I en kæreste, eller ser I nogen for tiden? Vil du starte? Skal jeg starte? Ja. Okay. Jeg har ikke nogen kæreste. Og jeg ser heller ikke en, men... et par stykker måske. Sådan. Hvis der har jeg nævner ingen navn, det tager Asbjørn. Og jeg har heller ikke en kæreste, men... Men. Ja, men man ses vel op med. En eller 10. Ej, det er jo meget stille og roligt. Det er bare ung og lever livet lidt. Og... så er der ikke noget specielt i dit liv lige nu? Der er mange specielt i mit liv på hver deres måde, jo. Alle har en meget speciel plads, Mikkel, ikke også? Ja. Jeg tror, vi springer. Ja, jeg tror, vi tager lidt spørgsmål. Jeg tror, det bliver lidt for lummet. Har I nogensinde haft en trekant uden for tv? Det er jo så mere, om man tænker, at det skal være dig og mig sammen. Eller om man selv har vi det? Det har vi faktisk ikke, tror jeg. Mener du det? Ja. Det er 100 på, vi havde. Nej, du er, har hoppet over til en anden, ikke? Nå, jamen. Okay, når vi har ikke haft nogen sammen, har du... Jeg har haft ingen trekanter. Hvem er det? Du har aldrig haft en trekant? Aldrig. Altså. Du har sgu da haft en inde i villaen, din fucking idiot. Ja, okay. Jeg har haft én trekant, siden jeg kom hjem med to drenge og en pige. Og så én om den også. Så to trekanter. Okay. Jeg har haft... ja, nu bliver jeg faktisk tvivl. To eller tre trekanter, siden jeg kom hjem. Er det godt til det? Ja, det er ikke så meget. og det har været med to piger. Er det lige med to drenge, eller hvad? Ej, en pige og en dreng. Ja, altså dig. Ja. Ja, okay. Det er frækker. Så I slåsset om hende? Nej, det er I. Vi ødelagde hende. Det er sådan, at jeg spørger mig. Asbjørn. Okay. Er dig og Camilla kærester? Mig og Camilla Toby, vi har det rigtig, rigtig godt sammen. Og det er jo ingen hemmelighed, at jeg brugte mit billetsystem på hende, og hun faldt lige med begge ben, som altid, som alle andre piger også gør. Og jamen, så dumpede jeg hende simpelthen, fordi det var ikke lige, det var ikke lige noget for mig. Ej. Det er nøjende, det er jo, det er ikke. Jeg synes, det er ikke sådan til mig, jeg skal lige noget. Ej, mig og Camilla, vi er sgu ikke kærester. Vi,
Vi laver bare TikTok sammen, så er vi bare fucking gode venner. Så det er fucking dejligt. Jeg troede, de troede rigtigt. Nej. Men altså, derfor er hun på mit billetsystem alligevel. Jeg mangler bare ikke til at se billetten. Ja, der. Er vi her? Hvis målet er her, hvor langt er vi så? Ej, der er langt til, at vi skal have. Jeg tror, jeg er friendzoned ved hende. Det må vi lave om på i dag. Ja. Det tænker jeg. Nå. Hvad er jeres holdning til Amanda og Niklas' brud? Mikkel, vil du starte, eller? Jamen, der er sgu ikke så meget end at sige, end at... Hvad sagde jeg? Altså, jeg sagde det fra start af, lige da jeg kom ind. Jeg sagde, at jeg ville komme hjem igen. Men altså, det er også sådan for dem. Ja. Det gider jeg faktisk ikke rigtig snakke om det. Der er ikke så meget at sige til det. Altså, ting sker jo, og hvis kærligheden ikke går, så går kærligheden ikke, og så skal man heller ikke være i forholdet længere. Så det er jo bare... De var et sødt par, men... Så det er det. Ja, det gik lidt for hurtigt om. Ja, sådan er det. Det kan ske jo. Man skal heller ikke være sammen, hvis det hele ikke, hvis knisten ikke er der. Så det er jo... Nej, selvfølgelig ikke. Altså, det er jo godt, at de er gået fra hinanden, hvis det ikke fungerede. Ja. Selvfølgelig. Men ja. Det gider jeg faktisk ikke rigtig snakke om. Det er jo ikke, det er ikke noget, man også gør. Nej. Nå, har I nogen søskende? Asbjørn har en rigtig lækker lillesøster, faktisk. Og der er billetsystemet også sat i gang. Ja, jeg har en lillesøster, som Mikkel han prøver lidt på. Ja, hun er meget dejlig. Maja, hvis du ser med. Ja, ej Maja. Ja, jeg har en lillebror, og Asbjørn han prøver også helt vildt. Jeg har sagt til ham, at man skal stoppe med det. Ja, ja. Det er sgu svært for mig at holde mig fra ham. Det er de unge drenge der. Paps. Det skal lige meget om det er drenge eller en pige. Hvad har han puls? Ja, det er det. Smager sgu bare lidt bedre. De ved jo, hvordan man gør, ikke? Det var det jo. Okay. Okay, Mikkel, lad os se. Ja, det var lige. Hvordan er jeres forhold til Amanda i dag? Nå, men altså... Altså mit forhold er, altså jeg synes det er godt, altså jeg savner Amanda, og vi har ikke snakket særlig meget sammen, efter vi kom hjem, og sådan, jeg har skrevet lidt med hende omkring Niklas og hende og sådan nogle ting der, så jeg savner hende og sådan noget, jeg har det mega godt med hende, men vi har ikke set i lang tid nu, så ja, desværre. Altså jeg har et rigtig godt med forhold med Amanda, det er meget bedre nu, end det var før jeg tog afsted til X. Vi snakker sammen måske en gang i ugen, og jeg har også planer om, at jeg skal se hende, når jeg er herovre i København. Vi skal måske spise en middag sammen, men det er kun på venteplan, og jeg vil gerne være der for hende nu, når hun har mistet Niklas, og hun er lidt nede. Men ikke noget kærester, kun venteplan. Men hun får lidt alkohol, så... Ej. Ej. Oh shit. Jeg er gode venner med Amanda, og det er det hele. End of story. Godt så. Hvordan skal jeres drømmepige være? Mm-hmm. Ja, piger, det er jo nu, I skal følge med til alle jer, der skriver dagligt derude omkring, om vi skal det ene og det andet og det tredje. Så bare lige tænk, inden I skriver, er jeg drømmepigen? Og så må I skrive. Så skal du lige forklare, hvad drømmepigen er. Nå ja, jamen altså, drømmepigen, hun er jo... Hun går i hvert fald op i sin krop. Lad os sige det sådan på en pæn måde. Så altså, hun behøver ikke være overtrænet, men hun må godt lige gå op i sig selv. Og så er der egentlig ikke så meget at sige der, så skal hun bare... Så du har godt lidt krav? Ja, det er lige sådan i forhold til kroppen. Og så skal hun bare være sjov, det er fucking vigtigt. Hun skal være mega sjov, og så skal hun være sød, betænksom. Hun må godt se lidt... det er jo også sådan, det er man jo som regel forhåbentlig. Og så bare se lidt uskyldig ud og... Ja, uskyldig, det er... Uskyldig, jeg elsker det uskyldig ud. Ja. Og så er det jo. Så det er jo... Så det er hårfarve er lige meget højt? Hårfarve, det meget... betyder ikke en skid for mig. Hvis udseende og personligheden spiller, så er jeg sådan. Også lille hår? Sådan kraftigt, man. Hvad med sådan noget, du ved, grønlig hår? Der er ikke nogen grænser, eller hvad? Ej, roligt, altså. Nu snakker vi sådan en normal plan, altså brunetter, blondiner. Røde hår måske? Men altså, jeg kan bare lige være sikker, så alle de røde hår, de grønne hår, de er lige... Ej, hvad fanden om de så mange af ben, som I skulle skrive til mig? Det er så næsten nu, vi skal høre.
Hvad vil du helst være sammen med? En pige uden ben eller en pige uden arme? En pige uden ben. Uden ben? Ja. Det tænker jeg, det er mærkeligt, som ikke har nogen arme. Hvad vil du da? En arme. Hvorfor? Tænker hun, der er så rærve eller sådan noget. Nå ja, men tænk, hvis der er, hun ikke har nogen ben. Så kunne du bare dreje hende rundt. Så kunne du bare holde hende, så bare sige, hvor er det hjemme, du? Der er ikke noget, der står der. Okay, ja, du skal bare holde det, så er din drømmepige, Mikkel. Ja, min drømmepige, det er meget simpel. Du skal have mørkt hår, du må ikke være over 1,65, og så skal din røv være lille og spiselig. Ja, og Mikkel har været i gamet i lang tid, så han ved godt, hvad han søger. Ja, der er de tre ting, og hvis du er inde på det, så må du gerne skrive til mig, og så er der chance for, at jeg svarer. Så meget chance for, at jeg svarer. Men der kan ikke være mange af den slags derude, siden du ikke har en kæreste, tænker jeg. Nej, jeg har været igennem de fleste af dem. Så det er sådan en god gang try and buy, der du prøver dem lige af der, så er det noget, vi skal, er det noget, vi ikke skal? Nej, okay. Man bliver nødt, okay. Det må du også kunne. Du kan ikke blive kæreste med en, før man har sex med sammen. Nej. Folk, der bliver kæreste med en, har sex, det her nok. Det bliver man nødt til. Og hvis det så er, at sex det hele ord, så skal man tage det til overvejelse. Er det noget, man faktisk kan oplære? Eller er det bare noget ord? Man kan ikke noget her til det. Jo, det kan du. Du kan gøre en fuldstændig til små sexmonster. Det er ingen tvivl om. Nå, Mikkel, skal jeg tage det spørgsmål? Hvad arbejder I med til hverdag? Okay. Jeg er overfladebehandler, og det er der sikkert ikke nogen af jer, der ved, hvad er. Men det vil sige, at jeg... Det er damerne. Ja, ved du, hvad det er? Nej, det er ikke damernes overflade, du behandler. Nå, er noget andet, du arbejder med, men nu er sgu helt svivel, mand. Nå, men jeg tror, du snakker om mit rigtige arbejde. Nå. Det er ikke så godt, det er. Okay. Mit rigtige arbejde, det er, at jeg laver vindmølledel, hvor jeg sandblæser, metaliserer dem og maler dem. Så jeg er faktisk med til at gøre hele Danmark meget grønnere. Okay. Jamen, jeg arbejder med UC som kunderådgiver, supporter, sælger. Og så kører jeg personlig eller online coaching ved siden af, som jeg håber på, at jeg snart kan gå fuld tid med. Så det er sgu ikke det. Det er sgu lidt irriterende at snakke med sådan en telefonsælger. Ja, du ringer jo heldigvis ind, hvis din produkt ikke virker, og så hjælper jeg dig. Det skulle vi lige have på plads. Han er ikke en af de irriterende, der ringer ud til jer og siger alt muligt lort. I skal ringe til ham, hvis I bliver færdige. Ja. Så I må gerne ringe ind, hvis I gerne vil have en personlig snak med mig, hele min stemme og sådan noget. Den har der været nogen af. Det tror jeg så. Så ringer de ind, og så er det ikke tyren fra X? Jo, det er det. Og du ved, og så har man lige siddet og tænkt, fuck, jeg har bare solgt den her totalt lorteprodukt. Ej. Nå, Mikkel. Ej, det er til mig. Hvordan er dit forhold til Louise i dag? Louise. Ja, hun er i hvert fald blokeret på Instagram. Og jeg gider ikke snakke med hende, og hun er rigtig irriterende at høre på. Men det vidste jeg vel godt, at jeg synes sådan helt ærligt. Så efter den måde, hun har behandlet mig på, og hjemme i Danmark, så prøvede hun sådan lidt at sige undskyld til mig og sådan noget, men... Jeg blev ikke inviteret til hendes fødselsdag. Nå, det var du ikke. Det var jeg virkelig. Okay. Ja, så tænkte jeg også, nu ja, løber vi den der. Så står vi den, ja, okay. Så det var meget lyst, vi snakker overhovedet ikke sammen, og det kommer vi aldrig nogensinde til. End of story. Ja. Heldigvis. Videre. Videre. Hvad synes du om det egentlig? Jeg har sgu ikke så meget at sige. Altså, vi snakker overhovedet ikke sammen mere rigtigt. Jeg kan ikke så meget at sige, altså, jeg ved ikke. Det er bare... Okay, du er neutral. Ja, jeg er bare neutral. Er du klar? Ja. Er det til mig, eller? Jeg tror ikke, Asbjørn var gammel nok til det her. Hvilken parti stemte I på sidste år til Folketingsvalget? Jo, jeg stemte. Gjorde du? Ja, jeg stemte. Gammel nok. Hvad stemte du på? Tør du sige det? Ej. Nej. Gud forbyde det. Nej. Hvad fanden stemte jeg? Hvad stemte du? Jeg spurgte dig først. Nej, skal du sige det, eller hvad? Nej, jeg stemte Enhedslisten. Jeg stemte DF. DF? Ja. Ja. Jeg synes, det var fedt, at de ville lukke grænserne. Så vi holder vores lille land lukket. Det er jo fair nok. Danmark all the way! Ja, så ved I det derude.
Hvad er det frækkeste, I har oplevet? Nej, den skal lige tænkes over den der. Det frækkeste. Der er mange ting. Jeg vil næsten sige, det var da vi voksede dit røvhul nærmest. Fuck af, yeah, der var stønden, der var røvhul, der var det hele, mand. Ja, der var noget for pengene, der er jo sindssygt. Det frækkeste. Nå. Det kunne være... Jeg tænker nok, det er jo en eller anden pige, du måske har været sammen med, eller... Jeg ved bare ikke, om jeg kan sige det sådan offentligt. Sådan. Hvis ikke nu er noget nærmest. Det er sådan rimelig... Jeg synes, du skal starte, så kan jeg se, om mit... Jamen, jeg kan ikke lige finde ud af, om det eneste, der sådan lige kommer i en tanke om. Jeg ved sgu ikke, om det er det frækkeste, fordi jeg synes, der er så mange ting, men altså... Det var da en trekant, og du ved, bare følelsen af... En pige om kuglerne og en pø, eller en pige med skaftet i munden, det var sådan bare en god følelse, altså. Det var bare en stor mundfuld. Ja, sådan en dobbeltblød hjem der. Ja, er du gal, mand. Jesus, mand. Der var man bare i himlen. Ja, men jeg tror også, altså, det er trekant, der er det frækkeste, jeg prøver. Ja, hvis det er sådan med to piger. Ja, det skal være med to piger, det skal være det frækkeste. Ja, jo sindssygt, mand. Det er mere sjovt med to drenge, men det er meget frækkere med to piger. Hvad vil du helst? Med mig og en lækker 10'er, eller to 6'er og 4'er. 6 og 4? Nej, to 6'er og 4'er dig, eller mig og en 10'er og dig. Fuck, det er så dig og mig og en 10'er. Du er dejlig. Du er bare mit hjerte. Åh, skat op, hvad hedder. 100%. Nå, hvem snakker I stadig med fra X on the Beach? Snakker meget med Amanda, Mark, Justina, Jonas, og selvfølgelig Asbjørn. Og så Jeppe fra sæson 2, men ellers ikke rigtig nogen. Ja. Så jeg snakker med Mikkel, Niklas, Amanda, Camilla, Justina, Robin, ja, Mark, Jonas. Er der flere? Er nogen der mange, man nævner? Ej, jeg snakker også med Oliver. Du har mange venner. Det er faktisk mest pigerne, jeg ikke snakker så meget med. Hvorfor munden? Ja, hvorfor munden? Ej, Camilla og Amanda og Justina 100%, men ellers de andre faktisk ikke rigtig. Det er svært at holde kontakten, når man bor i Jylland. Altså, det er kun mig og Asbjørn, der bor lige ved siden af hinanden, så vi snakker sammen hele tiden. Og der har været corona og alt det her, så man mister sgu bare lidt kontakt med folk, det gør man. Ja. Det kan vi sgu ikke gøre noget ved. Det er sgu bare... Ja, det er ikke så meget, vi har. Godt, vi har hinanden. Ja, det skal der også tale. Men det kan godt være, jeg skulle læse den til dig. Ja. Mikkel, kunne dig og Amanda godt finde på at finde sammen igen, hedder det? Det tror jeg ikke ville komme til at ske. Amanda, hun er en rigtig sød pige, og hun vil altid have plads i mit hjerte, men både afstanden og de ting, vi har været igennem, det gør bare, at det er bedre for mig og Amanda at være venner. Og de ting, vi har opbygget i X & B's og efter vi kom hjem til Danmark som venner, det er 1000 gange stærkere, end vores forhold nogensinde var. Så jeg vil meget hellere være venner end kæreste med Amanda. Flot, skat. Hvor er det flot besvaret. Jeg har faktisk blevet helt voksen. Jeg føler lige en tår der. det er så god. Har I grædt siden X on the Beach? Har jeg det? Klar, hver gang jeg kommer. Den store fødselsmæssige oplevelse. Jeg skal under på den. Jeg har ude af et papir hver gang. Så Esbjørn. Ja, man kommer godt ind med rullen der, og tænker, hvor der skal lige tage os af, og sådan, men nej, det er bare tage øjnene, ikke? Ej, det her, det tror jeg sgu ikke, jeg har. Jeg tror faktisk heller ikke, jeg har grædt. Nej, jeg ved ikke, jeg skulle græde over. Nej. Men er du glad for sit liv, tænker jeg? Ja. Og det er jo fordi, der er sket noget trist. Nej, jeg kan heller ikke i kommentarer, men jeg har grædt over. Nej. Det skulle da kun... Ja, hvor godt det ser ud. Hvor misundelig er. Åh, skatter, du har ikke noget grad over, som du ser ud. Skal vi lige ud her bag? Ja, tænker jeg bare. Åh. Du kan tage det. Ja, jeg tager det her. Okay. Hvordan scorer I piger? Ja, hvordan går det, men? Altså... Skal vi lige have lidt refill her, hva'? Ja, tak, Smøk.
jeg må nok ærligt erkende, at det er faktisk rigtig lang tid siden, jeg har prøvet at score en pige. Det er sgu mest piger, der scorer mig efter. Ja. Men hvis jeg skulle score en pige, så ville det nok være noget i bund og grund med at være rigtig sød over for hende og fyre totalt meget fløde ud over hende. Men det er sgu så hårdt. Det er sgu nemmere at bare... Ja, lad den komme til. Lad den komme, og så må man se, om det bliver sådan noget. Så hvis man skal score mig, eller vil score så meget, så skal man tage initiativ til det. Fordi jeg får sgu ikke noget, I kender mig ellers. Nej, du har alle mulige billetsystemer, og jeg ved ikke, altså, tyrens billetsystem, den er sikker hver gang. Altså, så jeg har sagt mange gange, den er blevet testet i årevis, og nu er jeg kommet frem til den formel, der virker på alt og alle. Og så er folk ligeglade med, om folk vil føle sig specielt. Men det skal de ikke, når de er på mit billetsystem. Nej, det er jo simpelthen bare, giv dem komplimentet, følg op på billetten, og så indløs lortet. Sådan. Det handler jo egentlig bare om at få pigen til at føle sig glad, og få hende til at grine, og få hende til at være i godt humør, altså. Ja. Man kan overhovedet mærke, om kemien er der. Ja. Hvis det er, I griner sammen og har det sjovt, og hun smiler sødt til dig, og du smiler sødt til hende, og præcis. Komplimenterne præcis. Bliver kastet lidt igennem luften fra begge sider, og sådan noget, så giver det også god mening, og så kører det bare hele sig selv. Jo. Det er det. Så der er sgu ikke, det er jo ikke raketvidenskab. Men okay, hvad hvis du så skulle score en pige, som du har aldrig mødt hende, hun er en 12, og hvordan vil du, altså hvis du skulle tage kontakt til hende på Instagram, hvad vil du skrive, eller hvad vil du gøre? Det har jeg prøvet, jeg synes overhovedet ikke, det fungerer særlig godt. Nej, fordi folk de er bare sådan, okay, hvor mange har du skrevet det der til, rigtigt. Ja, præcis. Endelig, fordi jeg skriver aldrig ud til folk, så det når jeg så endelig skriver til en person, så har jeg været sådan, du ved, wow, du ser virkelig, virkelig dejlig ud, eller andet, kunne du være interesseret i eventuelt en dag at mødes og tage et glas vin, eller et eller andet stil, du ved, sådan lidt mere casual, bare sådan stille og roligt, og så kan man se, hvad det bliver til, sådan noget. Så enten så folk lader tilbage, nej, jeg har en kæreste, eller også bare sådan, du skriver bare det der til alle, og præcis. Du ved, så bare sådan lidt, ja, okay, fuck det der. Hvorfor tror du, jeg står med at score og jagte piger, altså, fordi ja, det. Du får bare kastet ud, du er reality-fyr, og du vil bare knippe med alle sammen, så ja. Så hellere bare lade dem komme til en, så ved man, at de også kan vælge en selv. Ja, det er det, men det er jo nederen, fordi altså, i sidste ende, efter noget tid, vil man jo også gerne måske bare have en sød pige. Det vil jo ikke være kæreste, men bare man kan ses måske fast med, og så... Det er sgu svært. Det er fucking svært, de er sådan virkelig, virkelig dejlige piger, hænger sgu ikke på træerne. Det må man altså bare kende. Og så er der bare nogle fordomme om folk... Fuldstændig. Så skulle en pige bare være sød ved hende, så skal det helt nok gå. Ja. Hvad synes I om, at den næste sæson af X'en Beat skal optages i Danmark? Det er det mærkeligste. Da jeg så det, altså, jeg tænkte bare, hvad så, kom gå ned på et eller andet fucking dansk strand der med muslinger op mellem fødderne, man skærer sig og snitter hul på lån. Altså, det jeg har mest at sige, det er bare vejret. Altså, det er vejret også. Nu havde været Brasilien og Mauritius, der var altså 40 grader, og det var luksus hjemme i Danmark. Så tænkte man, heldig, hvis vi bare får 30-35 grader. Nå, det er jo. Altså, jeg forstår ikke, at folk de gider her i Danmark, altså. Så man ligger derude i poolen, og så lige pludselig så, for helvede, nu begynder det sgu at regne, altså. Og ligger man der, og håndklæderne bliver våde, og... Det er så... Jeg skal i hvert fald ikke være med, det er helt sikkert. Ej. Jeg tror, det bliver en fed tur, selvfølgelig. Altså, X on the Beach er selvfølgelig en oplevelse. Ja, 100%. Men det der med at komme til udlandet, til et eksotisk land som Brasilien og sådan noget, det gør bare et eller andet for dine oplevelser, for... Ja, det er det vildeste af Brasilien. Det er det. Det er bare en del af X on the Beach at komme ud, det er så fedt. Jeg forstår godt, at de vil optage igen, og det er et fedt program og sådan noget, men... Ja. Enig. Jeg er glad for, at jeg har været i Brasilien i hvert fald. Ikke? Også mig, også mig. Det var så fedt. Ja. No balls, Mikkel, giv Asbjørn en lapdance. Jeg skal give dig en lapdance. Ja. Nu? Men no balls. No balls, hvad skal det sige? Det forstår jeg heller ikke, Mike. Hvad er din kugle eller noget? Jeg tror, det betyder sådan noget, at du tør ikke. Nå, jo, giv mig en så hvad fanden snakker de om? Så laver jeg musikken sådan, den der pony. You're such a bad boy, looking for a heart, someone who knows I can ride, and that's it for a ride.
Jeg bliver glad på. Jeg var i stress. Ej, det må sgu være fint, eller det synes jeg kraft ud med. Nå, helvede, skal der mus. Jeg var faktisk i tvivl, jeg skulle kysse dig, at jeg var så perfekt. Nå, det kunne du godt ikke. Ja, det ikke. Jo, jo. Så tager vi lige bror og retur her. Er det godt, man? Er det godt, man? Ja, folk var vilde med det derude, kan jeg ikke? Ja, fedt. Ja, tak. Jo, bror, jeg tager masser med, hvis der er så. Det er fuldstændig lige meget, hvad det er, man. Så gør jeg det. Oh, vil I gerne have en trækant med Amanda? Jeg lyver aldrig. Ja. Altså, man lige får lavet silikone. Så what's not to like? Ja, men det gør vi alle tre skulle spise i dag. It's gonna be a long night. Men er hun en flot pige? Ja, det er hun i hvert fald. Altså, jeg tror faktisk ikke, der er nogen, der vil sige nej til at have en trækker med dig. Bare du med. Det er lige måde. Ja. Ej, jeg ved faktisk ikke, om jeg vil kunne med Amanda. Også bare fordi, du ved, det er så meget venneagtigt. Så det ved jeg sgu ikke lige om... Så igen. Ja. Når først... Så igen. Nå, ja. Glem hvad jeg sagde. Altså første aften i Jackson Beach. Ja. Ja. Ja, det er det. Hvad står der? Har I været sammen med en dreng før? Nej. Så du har heller ikke slikket på en drengs... Altså jo. Altså ikke i Jackson Beach, jeg har fugle i munden mange gange. Det er godt nok ikke blevet vist, men altså også drenge, eller nogen af os. Altså så var der konsekvenser, så Asbjørn tager Niklas' kugle i munden, og så haps, så sluger man jo kraftigt med det rot, du ved. Haps. Så ja. Så du har næsten været sammen med en dreng før? Ja, det kan vi godt se, hvis kugler til, og så... Ja, og nu ved jeg bare, nu vælter det med beskeder bagefter, der er en lille fyr, der bare, Asbjørn, din frække, tag min kugle af munden. Ja, tag min kugle af munden. Og nej, det var ikke en hentydning til, I drenge lige nu ved alt muligt med mig. Men okay, man kan jo faktisk ikke sige, at man ikke kan lide noget fra mig, brødre Asbjørn. Men så bøjler du frem over, så jeg skulle være omvendt, hvis det var. Det skulle helt sikkert være omvendt. Jeg skulle tænke lidt, hvor vi sådan noget af dig, når du er syg eller sådan noget. Hvad er der sådan en fire til ham, mand? Næste spørgsmål måske. Ja, men du har heller ikke været sammen med fyr? Nej, jeg har heller ikke haft kugler i munden. Det er kun, det er kun mig, der er så fucking klar. Nå, er I bange for, at I giver unge drenge et forkert syn på, hvordan piger skal behandles? Det er godt nok spørgsmål. Det er sådan et helt dybt spørgsmål. Ja, det er meget dybt, men nej, det er ikke noget, jeg tænker over, men jeg kan godt forstå spørgsmålet, fordi ja, de ting, vi siger og gør indimellem, er meget sådan, altså, det kan jeg godt forstå, som om, at man er lidt nedladende og sådan ting, men i sidste ende er man jo ikke, altså alle piger skal behandles ordentligt, det er der ingen tvivl om, så altså. Så tror jeg ligesom meget, det bunder i, at det bliver nogle gange taget ud af en eller anden kontekst og bliver sat op på en eller anden måde, så det ligner, at man kun er en idiot. Nu, ja, jeg har været en ekskæreste utro og sådan noget, har behandlet en ekskæreste dårligt, men alle, jeg har været kæreste med, når man har været sammen med mig, så har jeg været den bedste fyr overhovedet, og jeg kunne aldrig nogensinde finde på at snakke sådan til en pige, som jeg var glad for. Og piger, de er mindst lige så ulækre i hovedet, som drenge er. Altså de ting, man har fået skrevet til sig, de ting, der er blevet sendt til en og sådan noget, ja. Det er det, jeg mener, altså, jeg tror bare lige, at folk lige skal tage alting lige med, hvad hedder det, knivskild salt eller sådan noget, er det ikke det? Grænsalt. Fordi at vi er jo bare almindelige fyre, som har det sjovt, og du lever kun én gang, altså. Ja. Man skal bare huske på, altså, folk, der sidder hjemme i stuerne, de siger ting og bliver ikke filmet. Vi siger ting, men bliver filmet, og det er det. Men alle kunne skulle finde på, og sidder sammen med drengene og hygger sig og siger de ting. Og der siger vi det jo bare, som det er lige ud, og altså, det er der jo ikke så meget i. Og hvis man ikke gider høre på, så kan man bare unfollow, altså. Det er jo ikke rigtig, det er ikke vores skyld, at de følger os, altså. Det er jo deres eget valg at følge med på vores sociale medier. Det handler bare om, at, altså, det ligger jo bare alle mulige lort ud. Det er jo meget ægte, og det bliver bare taget lige ud fra, hvad vi lige har lyst til at sige, og sådan nogle ting der. Det er jo,
Det synes jeg er fedt. Altså, jeg elsker at følge folk, der lægger ting ud, som man kan relatere til, og som bare, hvor man ser, at det ikke opstiller noget, de siger sgu bare, hvad der falder. Men det synes jeg er pisse fedt. Men helt sikkert, behandle piger ordentligt. 100. Ja, lige for at spørge den fase. Alle piger skal selvfølgelig behandle sådan. Der er ikke noget der. Selvfølgelig det, men man skal bare huske på, at når man ser noget på tv, så bliver det tit taget ud på en eller anden kontekst, og bliver stillet op på en eller anden måde, så det virker som om, at man er en kæmpe video. Ikke for at sige, at jeg er Guds bedste barn, det er slet ikke det, jeg prøver at sige, men behandle piger ordentligt. Og husk på, at piger, de kan være lige så klamme som drenge nogle gange. Ja. Vi er sgu alle mennesker, tænker jeg. Ja, lige præcis. Ja. Hvem er med i den kommende sæson af X on the Beach? Så er produktionen, tænker jeg. Ja, det tænker jeg også. Ring til Fikke, mand. Ja, jeg kigger lige i spokhulen. Ej, det har vi ikke nogen idé om. Pas. Altså. Vi skal ikke være med, så... Forhåbentlig nogle fede personer, tænker jeg. Mm, det kan jeg. Jeg glæder mig i hvert fald til at se det. Jeg glæder mig det kan kun blive godt, tænker jeg. Nok ikke så godt som sæson 4, men... Ah, jeg må godt være med i efter, jo. Ja, det tænker jeg. Har I været flov over at se jer selv på skærmen? I så fald, hvornår? Har du nogle pinlige ting? Nej. Jeg har sgu ikke været flov over at se mig selv. For jeg kunne 100% stå ved alt det, jeg har sagt, så der er ikke... Jeg var lidt flov over det, eller jeg var ikke flov, fordi jo, først var jeg sådan lidt... Fuck det med hele orgasme-ting, det var bare... altså, jeg synes, det var lidt sådan at se det. Men så kan jeg også bare huske min vrede, og den, altså... Og sådan er jeg bare som person, jeg skal bare ikke holdes for nar på den måde, så det, så var jeg egentlig også bare sådan, ved du hvad, det er sgu egentlig fair nok, den reaktion, jeg har. Jeg tænker, der var dig, Louise, jeg råber hinanden. Nej, ja, præcis. Ja. Så det var, altså, så jeg skulle ikke være flov over det. Det eneste, jeg egentlig er flov over, det er, at jeg blev glad for Louise, og så fandt ud af, at hun holdt mig for nar. Sådan, og lidt flov over, at jeg blev så glad for en pige, jeg græd på TV over en, der ikke var glad for hende selv. Ja, det kan jeg forstå. Men det er jo menneskeligt, så... Nej. Jeg var mere flov over sæson 2, end jeg var over sæson 4 i hvert fald. For jeg havde ikke en grad i sæson 2, så... Ej, der var jo bare lidt en kræver, der var. Så nej, ikke rigtig noget ud over, at man blev holdt for nar. Det er en del, jeg er mest flov over. Det er jo ikke fordi, vi har så meget skam i livet, kan man sige, så... Nej, det er det. Eller hvad er det der samvittighed noget, folk ja, siger? Det er den ord, jeg har. Nej, jeg kender sgu heller ikke rigtig ord, eller jeg ved ikke, hvor det kommer fra. Folk snakker om det, jeg tænker, hvad fanden snakker de om? Det lyder sådan et helt andet sprog, ja. Nå, Alvin! Det er så min roomie, der har stillet et spørgsmål, der kan jeg se. Hvem af jer to scorer mest? Altså, jeg ved det. Altså, jeg ved det ikke. Altså, jeg vil sige dig, jo. Vil du sige mig? Ja, okay, det er mig måske, eller? Ja. Og det kommer an på, hvad score er jo, altså. Jeg ved heller ikke. Jeg ved ikke, om det er... Det er, hvad man får en kæreste, eller man bare knalder piger, eller sådan... Det er jo mange forskellige ting. Men jeg tænker da, at vi er nede i livet. Ja, jeg har nok meget godt ting, altså. Ja. Det ved jeg sgu ikke. Altså, det er lidt privat, men... Vi hygger os. Det er sommer. Piger i korte kjoler. Det er det, altså. Man lever kun én gang, venner. Ja. Altså, det ville også være dumt, hvis vi bare sad derhjemme og kiggede ud i luften og ikke hyggede os. Altså. Ja. Kan jo ikke grave sig ned, jo. Altså, alle mennesker har jo sex, jo, tænker jeg. Det er det. Altså. Nogle mere end andre, selvfølgelig. Ja, det kan man sige, men altså, det er også svært. Altså, så skinner solen, og du ved, piger i korte kjoler, og det blæser lidt. Hvor får man lige, du ved, så kommer lidt duft der, og så... Jesus, hva? Er det en god duft, du kan dufte? Ikke hvis det er for Esbjerg. Det er bare havn, mand. Bare laks og citron, mand. Ja, men det går fint, mand. Ja. Jeg tænker, at det er meget lige. Ja, det tror jeg sgu om egentlig. Det er nok meget godt. Hvorfor spiller I så smart? I spiller ikke smart, jeg er smart. Det må være en fyr, der stiller dig. Altså, jeg ved ikke, hvorfor du har behov for at stille sådan et spørgsmål, men det er jo nok, fordi du har ondt i røven. Kan du forestille mig? Ja, det tænker jeg også. De fleste mennesker, der skriver negative ting og sviner ind til det, fordi de har et eller andet i bagagen selv, som de har ondt i røven over. Så. Fuldstændig. Altså, jeg vil sige personligt, både før og efter har jeg aldrig nogensinde skrevet til en person, jeg ikke kender på de sociale medier, hvor du er klam eller et eller andet. Jeg kunne aldrig finde på det, så jeg forstår ikke de mennesker, der
gider. Men altså, jeg vil sige respekt for, at der er folk, der gider at sætte sig ned, gå ind på ens profil, gå ind i indbakken og faktisk vælge at skrive en besked. Fordi så har man gjort et eller andet rigtigt, vil jeg sige. Så har man ramt et eller andet. Det synes jeg er fint. Lad dem skrive. Skriv for helvede. Bare kom med det. Ja, det er det. Altså, i sidste ende, altså, det, vi er jo ikke arrogant eller noget som helst. Alle, der kommer hen og vil hilse eller sådan noget, altså, vi har så sent, som inden vi kom herind, stået nede foran studenter, hvor når de kom løbende hen, og vi har billeder, det er jo ikke fordi, vi siger... Hvad laver I? Selvfølgelig må de få et billede, selvfølgelig vil vi snakke, og alt vil ligge ud på Instagram, det er jo bare reelt, og det er bare, som vi er, og... Og igen, hvis folk ikke gider at glo på det, så kan de unfollow. Det er det. Så det der med at gå og spille smart, det har I ikke noget at have det i. Altså, nej. Det, vi skulle faktisk rimelig ned på jorden, når man lærer os at kende. Så. Fuldstændig. Det, så. Tænker jeg det. Der er ikke så meget der. Nej. Sådan det ender. Hvem kunne I mindst lide inde i villaen? Den er nem. Ja, den er rigtig nem. Michael. Sommer. Fuldstændig. Manden er jo fuldstændig blæst. Jeg har aldrig nogensinde været i så meget i hvert fald. Det jamen, vi kunne blive ved, men jeg gider ikke sidde. Nej, jeg har heller ikke brug for, men det skal der ikke være nogen tvivl om. Altså, det er jo, ja. Der var ikke nogen, der kunne lide Michael endnu større. Vild person. Meget vild person. Hvorfor fungerede I ikke sammen med Michael? Ingen fungerede med Michael. Jamen, jeg tror faktisk, at det var fordi... Man kan ikke forklare det jo. Jamen, man står dernede, og han vender sig om og siger, som I godt ved, så har jeg været gift. Altså, som om vi alle sammen vidste, hvem han var. Sådan lidt arrogant, som I lige selv sidder og siger. Men der var ikke nogen af os, der vidste, hvem han var. Og så kommer vi ind i villaen, og så prøvede han egentlig bare på en eller anden måde at overtage det hele på en eller anden måde. Sådan, han prøvede ikke at bonde med os, han prøvede egentlig mere at være sådan frontløberen på en eller anden måde. Ja. Og så sagde han bare nogle upassende ting på nogle upassende tidspunkter. Han sagde så mange upassende ting, og ja. han var rimelig gammel, var han ikke? Det er sådan, han, 20, tror jeg. Ja, han dansede sådan fucking første aften, sådan helt vildt op af pigerne, sådan gned sig op ad dem. Og de sagde, at han skulle gå væk, men det var han lidt ligeglad med, så... Også der, da han siger med dig, når du laver den der, så fuck, man. Ja, for sådan, der var mange situationer, hvor at, jeg står og gør sådan her, og så kommer han og siger til jer, at det er derfor, at han vil have dig, fordi jeg gør det, og det har slet ikke noget med det at gøre. Og jeg fortalte ham om missionen, jeg havde derinde, og så gik der 3 sekunder, så havde han gået og sagt missionen til pigerne. Ja. Så det var sådan lidt, han bondede ikke. Nej, han ødelagde det for sig selv, det må man bare sige. Ja, det gjorde han. Han kom ind på en meget forfærdelig måde. Ja, så der er ikke så meget andet at sige. Der kan du læse. Skal jeg lave den om? Kan jeg finde på mit iPhone? Ja. Hvad var det for noget med Mathias Hjort var din fætter? Ja, den er jo god nok, jo. Ja, det må I selv bestemme om, I tager. Ej, det må I jo selv tage stilling til. Hvis I går ind på Mathias Hjorts profil og tjekker ud, så er der jo et billede, hvor vi er fætre, og det kan I jo se jo. Og så må vi jo lade det være op til det uvisse, om vi er i familie, eller om vi ikke er. Nogen siger det, nogen siger det ikke. Ingen ved, at alle taler om det, men... det får jeg nok ikke svar på. Nå, men så er ikke for at sige det, så lader han ikke sige det. Nu er det jo. Ja. Så må de lære. Ej, jeg kan godt lide på at sige det, hvis det er. I er ikke fædre. Er vi ikke det? Nej, det er det ikke rigtigt. Ja? Nå, det siger jo rigtigt. Ja. Men det var noget med, at I måske skulle lave noget tv sammen eller sådan et eller andet. I stedet for. Ja, men det, der kan jo muligvis godt være store ting i vente. Ingen ved det. Alle taler om det. Alle taler om det. Nå, har I nogensinde fortrudt jeres opførsel over for et one night stand? Jeg fortryder ikke noget i livet. Så nej. Nej, heller ikke mig. Altså, jeg vil sige, mit problem ligger i, og det er ikke engang for at lyde smart eller noget, men når det er, at jeg har en pige på besøg, så er man, det ved jeg ikke, det tror jeg tænker også du er, så er man sød mod dem og sådan nogle ting. Og problemet er, at nogle gange, så er man måske for sød, og pigen opfatter det som om, at der måske er noget i det mere, end at man, altså især når det er første gang, man ses, om man så er sammen eller ej, men man er jo bare sød generelt. Det der piger, de kan meget hurtigt få følelser for en, fordi man siger en masse søde ting. Og når du så er sammen med en pige en gang, hvor du har sagt en masse søde ting til hende, og hun så har fået en overbevisning om, at okay,
I skal være et eller andet. Ja. Men du har jo sagt til søde ting, fordi du mener det, men det behøver jo ikke at udvikle sig til mere. Fordi der skal jo både være kemi, der skal jo alle mulige ting, for at det kan udvikle sig til et forhold. Præcis. Så måske, det kan man jo sikkert godt sige, at man har fortrudt lidt, at man på en eller anden måde kan holde en for nar, men ikke med vilje. Så man har sagt en masse søde ting, og så har hun fået en forståelse af, at okay, vi skal være kærester og sådan noget, og så er man blevet nødt til at sige til hende, at prøv, sådan er det ikke. Og så er hun blevet mega ked af det, og det er selvfølgelig rigtig sundt for hende, men det er heller ikke noget, jeg forstår. Nej, nej, men altså i sidste ende, ja, så lægger du der sig selv en god film, så ender man med at have sex, og hvad så skulle man så fortryde bagefter, det, at man har haft sex, altså. Og det er jo ikke, altså der skal to til en tango, det er jo ikke, fordi man bare ligger og stikker den ind i knastør, altså. Jamen altså. Sorry to say, men altså. Der skal to til det, og hvis man begge er fast på det, og man er sammen, så er der sgu da ikke noget fortrudt bagefter, uanset om man så er interesseret eller ej. Bare fordi man har sex, er jo ikke ens betydet med, at det er en fucking kærestebillet, man. Lige på fucking sidst, mand. Så nej, jeg har ikke fortrudt det på nogen. Har I knust mange pigehjerter siden X on the Beach? Jeg synes, der er stor forskel på at knuse et pigehjerte, og så sige fra over for en, der er blevet glad for en, som man ikke selv er blevet glad for. Ja, det er der. Altså, fordi jeg har ikke sagt til nogen piger efter X on the Beach, at jeg vil være kærester med dem, at jeg vil. Altså, du er min eneste ene, så jeg vil ikke sige, at jeg har knust nogen pigehjerter. Der er piger, der er blevet ked af det, men det er fordi, som vi snakkede om lige før, at de har fået en overbevisning efter én gang, at vi skal være kærester. Ja. Men jeg har ikke været sådan sagt, at jeg elsker dig til nogen, og så knuste jeg dig. Jeg har heller ikke sagt, at jeg elsker dig til nogen overhovedet. Jeg har sagt nogle søde ting, men der har også været nogle enkelte, hvor jeg sådan måske personligt havde tænkt, okay, det her det kan udvikle sig, men så er det bare måske døde lidt hen på grund af den ene eller anden ting, og sådan, og så er det bare ikke blevet til mere. Så ja, jeg har da også lige haft nogle enkelte dage, måske, hvor man har været sådan lidt øv-agtigt, at det ikke gik eller sådan noget, men så har det også været, at det er ikke noget, der sådan har noget at vare længere tid end det jo, så. Så jeg synes ikke, vi har knust nogle hjerter. Der er selvfølgelig nogle piger, der er blevet lidt ked af det. Ja, ja. Men, altså, ikke grave over spil med, vel? Man kan jo ikke grave over noget, man ikke har haft, jo. Det er det. En dag, så må man også lige tænke sådan lidt. Sådan har jeg det bare, altså. Det tænker jeg. Man skal i mit hoved i hvert fald have set hinanden i sådan 3-4-5 gange, før man overhovedet kan begynde at snakke om, at man skal få. Ja, enig. Det sidste spørgsmål, vennerne, så nu skal I kraftedeme følge med. Oh. Vil I gerne have mere tv? Og der står lave. Vil I gerne lave mere tv, og skal I være med i nogle programmer? Jeg kunne måske godt finde på at lave mere tv. Jeg vil rigtig gerne prøve at være med i Diva i Jungle, faktisk. Jeg tror, det passer perfekt til sådan en større som mig. Også bare for lige at presse mig selv lidt, men X on the Beach ved Union ellers. Det kunne også være fedt at se alle de store hoveder og store personligheder samlet et sted. Det kunne være sygt. Det gad jeg også godt prøve. Det ville være den sygeste sæson nogensinde. Men ellers ikke, nej. Måske Paradise. Oh ja! Det kunne være fedt. Ja. Jamen altså, jeg har jo. Der kommer jo 5. gear jo til efteråret, og der synes jeg bestemt, I skal følge med. Det skal I glæde jer til. Jeg er ude og køre med Niklas, og det bliver pishamrende sjovt. Det er sikkert sidde i den bil, der ser sjovt. Ja, bare sådan, jeg bare sidde og se mig ind i bilen, jeg kan ikke have min hoved, og så står hul i taget, den giraf, der stikker ud. Så det skal I glæde jer til. Så hvor langt vi når, det kan jeg ikke fortælle, men I skal i hvert fald glæde jer til at se med. Det bliver pissegriner, og jeg kan også godt lave mere tv ud over det. Jeg synes, det er så sjovt, og tror, vi begge to synes. Ja, du har ikke set gammel, du har helt vidt. Det var det, jeg har langt lige foran, så jeg håber da bestemt på mere tv. Jeg synes sgu, det er grineren, og jeg tror også, du kommer til at lave meget mere tv. Det håber jeg. Så hvis der er nogen derude, der er interesseret, så hit me up, man. Ja, hit me up. Så jamen, det var jo alle spørgsmålene, venner. Ja, medmindre du har et eller andet, du vil sige. Nej. Eller andet, de skal vide. Og se vores stories og like vores ting, og det er sgu bare en fornøjelse. Og at folk gider komme hen og hilse og sådan nogle ting, at folk synes, man er cool, det betyder fucking alt, altså, så det er, ja, det er fucking fedt. Vi skal egentlig bare glade og taknemmelige. Ja, det tænker jeg også. Ja. Så tak fordi til jer, der har set med her, og tak til jer, der kommer til at se den. Det, vi ses derude. Hej! Hej!